Det är för dyrt. Når jeg finder ud af, at jeg ikke kan, så skal jeg hellere rundt om vinden. Ja, så bare kom derind, for vi skal jo alligevel snart hente. Nu holder jeg bare der. Ja, der må vi godt holde ind til morgen siden 7.30. Ej, den her, den burde jeg jo også kunne køre på. Burde den fandme godt kunne fedt ind? Det skal bare være hurtigt. Thank you.